Angreb. Bolden ind til Lars Elstrup, der for første og eneste gang i kampen slipper fri af sin overfrakke Jakob Laursen og 1-0 til OB. OB's føring tvang Vejle til at satse mere offensivt, og det kan holde flere gode chancer. Her var det Brian Steen Nielsen, der var lige ved at udligne. Og Vejle havde mere at byde på. Her mister OB's Ulrik Moseby bolden og følger sig godt med. Thomas Thorninger frem til Torben Sangel. Og til sidst er det Steen Tygosen, der kan udligne til 1-1. Læg mærke til Thomas Thorningers geniale aflevering frem til Torben Sangel. Og så var nerverne på højkant hos begge hold. Kort efter har OB hjørne, og mens alles opmærksomhed er rettet mod Morten Donner, sker der ting og sager foran Vejles mål. Tilsyneladende har Torben Sangel givet lederen Hansen en albue i brystet, og det bringer sindene i kog. Dommer Kaj Østergaard var ikke i tvivl. Rødt kort til Torben Sangel. Så stod der OB på resten af kampen, og 10 minutter før tid sker dette. Morten Donner sikrer OB's første sejr i denne sæson. 2-1 til OB over Vejle.